Det er så Morten, nu er du ved at være din tur. Det kan jeg godt, men så skal der holde en heroppe og spille. Hvad skal vi spille på? Guitar? Nej. Jeg siger, hvis der er ringkorn, så skal der nok lige spille. Jeg filmer lige ham.
Man gør bare. Hej. Er det Ja, det er Helmut. Er det? Ja. Okay. Ja.
glaube ich, eine Weile, die kommt war. Thank you.
Så det skal vende sådan her lige nu. Godt, for det var det, jeg ikke havde, for jeg havde ikke nogen retning. Jeg kunne have vendt det sådan her, hvis det var, og så... Altså, det er det står der ikke nogen steder på kortet, der. Det er jo det, de ikke har skrevet. Nej, men det... Det kunne da lige så godt være sådan her, de har lagt det. Og så var det Norden. Altså, vi må gerne stadig køre med frikørsel, ikke? Det er jo sådan, at det er.
formål respekterer. Det er rigtig godt. Næsen hjemme af? Ja. Så er den vej. Thank you.